Hej, i dag skal vi smage på den her. Det ligner lidt en tissemand, så vi kalder den tissemandschili. Og vi tager allerede alle sammen en god bid af den. Den har ikke været rød, jeg ved ikke hvor lang tid. Det er min far, det er Julius, og det er mig. Så er det dig, Julius. Skål. Skål. Okay. Der var sgu alligevel luft i det. Det var sindssygt, mand. I er tosset. Det kan være, hvis vi skal have klunket nogle flere vinduer. Dem var der gå forbi. Nu skal du gå ud og være finger, fordi hvis du rører ved noget, hvis du rører dig ved øjnene eller et eller andet. Så I bedst dine fingre. Eller tidsmanden. Så. Det var så dagens video. Det var dagens video.